Goddag, mit navn er Bjørn Carlsen, og jeg vil nu lave en lille gennemgang af, hvordan man bestiller et portrætmaleri fra Skov Carlsen Art. Jeg er nu gået ind på vores portrætmaleriside, som man finder ved at klikke på portrætmaleri her i den øvre menubar. Og det er sådan, den ser ud. Jeg vil nu scrolle lidt ned på siden, indtil vi kommer til det første trin. Det første, man skal gøre, det er, at man skal vedhæfte et billede, man har liggende på sin computer. Og det gør man ved at trykke på gennemse her, og så vælge et billede fra ens PC. Og det billede, jeg vil vælge, det hedder Lillebror Foto, som vi finder her. Det er altså et foto af min egen lillebror, og det ser sådan her ud. Et fint foto, der er tydeligt. Og det er jo altså de samme foto, som I faktisk kan se her, lavet om til maleri. Det er sådan her, det ser ud som et maleri. For flere demonstrationer kan man trykke her på demonstrationer heroppe i højre hjørne på den grønne rubrik, firkant her. Og så kan man se andre eksempler, vi har lavet. Men det her var altså billedet af min lillebror, det her fotoet. Og det her, det er så maleriet. Så vi maler i traditionel naturalistisk stil, som man jo har gjort i flere hundrede år. De fleste vil jo gerne have, at et portrætmaleri ligner, og det er altså også det princip, som vi går efter. Men nu har jeg vedhæftet et foto af min lillebror, og så skal jeg have valgt en størrelse. Det gør man altså her under ønsket størrelse, som man kan læse her, at den mindste størrelse, vi kan male, 30 x 30 cm. Og det er netop den størrelse, som maleriet, I ser her, faktisk er malet i. Det er altså en størrelse, der passer fint til et ansigtsportræt af en person. Skal man have to, tre eller flere personer, jamen så skal størrelsen selvfølgelig være større end det. Er man i tvivl om størrelsen, så skal man altså bare skrive til os eller ringe til os, og så hjælper vi jer med det. Vi går heller ikke i gang med noget maleri før, at hvis størrelsen ikke er forsvarlig i forhold til antallet af personer, man har valgt. Så I skal ikke bekymre jer for meget. Vi skal nok hjælpe jer med at rette i det, hvis der er noget, der ikke kan lade sig gøre, eller hvis det ikke passer. Men her ved jeg altså, at 30 x 30 cm passer fint. Så jeg skriver 30 x 30 cm, så skulle der gerne komme en pris herop på hjemmesiden, 900 kr. Det er altså det billigste maleri, man kan bestille, et maleri i størrelsen 30 x 30 cm med én person. Trin nummer 3. Her skal man nemlig skrive, hvor mange personer der er på maleriet. Det tager jo ekstra tid at male flere personer. Altså at male to personer tager dobbelt så lang tid som at male en person, og male tre personer tager tre gange så lang tid som at male en person osv. Så det bliver prisen selvfølgelig også bestemt ud fra. Det er det, som kunstneren skal bruge mest tid på. Hvis vi for eksempel havde sagt tre personer, så vi havde sagt en størrelse på, lad os sige, 80 gange 65. Jamen, så vil se, så vil prisen altså stige. For det første er arealet af maleriet blevet meget større, og så er der kommet tre gange så mange personer på. Men så stort et maleri skal vi altså ikke have lavet den her omgang. Så vi går tilbage til det oprindelige. 30 gange 30 cm, en person, 900 kr. Det er prisen, inklusive moms og levering, men uden ramme. Man har altså muligheden for at få sat en ramme på, og det gør man ved at trykke på vælg ramme her, og så kommer der en pop-up på skærmen, og vi venter lidt, og så skulle der gerne komme nogle rammer frem. Og her kan I altså se prisen. Den pris er reguleret efter den størrelse, jeg allerede har skrevet ud på hjemmesiden. Og her kan man se alle rammer i den her kategori. Vi kan også gå over på nogle standardrammer i træ. Og se her, de er altså alle sammen trærammer, og så kan vi til portrætter, der er det jo egentlig meget fint med de her lidt mere klassiske rammer også faktisk. Selvom at en moderne svæveramme også er fin. Men nu prøver jeg at vælge den her 55S til 380 kr. Her kan man se målene på rammen. Og man kan også se nogle flere detaljerede billeder. Den er lidt i en guld og sølvfarve. Jeg trykker vælg. Så skulle den pris gerne blive tilføjet her. Så nu er vi oppe på en pris på 1280 kr. I alt. Og så skal vi have valgt en baggrund. Som I kunne se på fotoet her, så var det egentlig en meget fin baggrund, der var på her. Og det er jo altså også den baggrund, jeg gerne vil have på, og som vi har valgt til maleriet her. Man kunne også have valgt at sige, jeg vil gerne have en anden farve på. Jeg vil gerne have haft en blå farve på, og så vælge den herover.
eller jeg har et helt andet maleri. Det kunne være et landskab eller et eller andet, et mønster, man kunne have valgt at lagt på som baggrund i stedet for. Men det vil vi ikke i det her tilfælde. Og så skriver vi altså her i kommentaren. Min lillebror har blå øjne. Hvis I havde sendt en ordre ind, og jeg var i tvivl om, hvilken farve øjne der var på personen, jamen så ville jeg selvfølgelig skrive en mail til jer. Men nu skriver jeg det lige her som kommentar. Man kunne også skrive, at man gerne ville have lavet en speciel gradueret baggrundseffekt, eller en andre krav, man havde til sit maleri. Kan læse nogle ekstra oplysninger her, og I kan altså også skrive til os på sal@skovcarlsen.dk, hvis I har nogle spørgsmål, før I laver ordren. Det kan selvfølgelig også være en god idé, hvis man er i tvivl om nogle ting. Men nu vil jeg lægge maleriet her i indkøbskurven. Så jeg trykker på læg i indkøbskurv. Og vi bliver ført ud her i indkøbsvognen. Og vi kan se alle ordrens detaljer her. Og den samlede pris, man skal betale. Rammervalg og det hele. Læg mærke til, at vi altså har gratis levering. Så der kommer ikke noget ekstra fragt oveni. Og nu vil jeg så gerne betale. Leveringstid for et maleri som det her vil cirka være 4 uger, vil jeg gerne lige tilføje. Men jo større maleriet bliver, så kan det altså godt komme til at tage længere tid. Det er jo håndmalede produkter det hele, der er ikke noget print eller computer blandet ind i vores produktion. Så man skal forvente noget leveringstid. Er man i tvivl, så spørg os, eller så skal vi nok forklare det, når I har sendt en ordre ind. Og her, jamen der er det jo så alle de her felter, hvor der er en rød stjerne ud for, dem skal man altså udfylde. Navn, adresse, postnummer, land, telefon og e-mail. Og så skal man markere her, at man har læst vores forretningsbetingelser, I kan læse her. Og man kan bekræfte, at data er korrekte, og så kan man også melde sig til et nyhedsbrev. Det gør vi ikke den her gang. Vi går simpelthen bare til betalingen, og så bliver man ført ud i det sikre betalingsmodul, men altså først så skal alt det her være udfyldt. Når I har udfyldt det, så går man altså bare til betaling, og det er så her, man indtaster kortoplysninger, og så er ordren færdig. Som sagt, har I nogle spørgsmål, så skriv til os på sal@skovcarlsen.dk. I finder også mailen hernede, eller ring til os på vores telefonnummer her. Og så håber jeg, at det var en hjælp, og vil sige tak for nu. Hej hej.